Christian Sam, og velkommen til min julekalender. I dag er det den 19. december, og vi skal åbne en julekalender, som vi peger ved nummer 19. Nummer 19 er Yip the Beyond, hvor der ikke er nogen, der åbner rundt om den. Der er en ingen, jeg kan ikke se hovedet på hende, fordi den er skød. Det er en ingen. Hov, skal jeg give hende ikke ingen. Ja, det er bare så bare at se næsten perfekt til det, vi skal gøre i dag. For i dag skal vi mane en slags ingen. I dag skal vi nemlig mane hende her. Og det er både Alene igen i dag. Vi skal nok lave noget sammen med Sabrina igen, for jeg har to ting, hun kan være med til. Så det skal nok være sammen med hende igen. Men i dag skal vi gøre det her, og det her også noget maning ting. Med gamer og det hele. Og der er tre. Så Sabrina kan måske få den ene. Men vi behøver ikke at mane i den i en video. Så det må hun selvfølgelig selv. Men der er to tilbage, hun vil være med til at mane. Så kan hun... Jeg maler den her med i det. I dagens video, og nu siger jeg ikke snakke. Så jeg starter med det nu. Så er jeg klar til at male den her lille ingen. Og hun ser sådan her ud, og hun er en lille guldsnor. Og med var der de her tre farver. Og en gemmer, søn gemmer. Og så har jeg tre pelser. To af dem er fra den vi malte. Julemand og juletræ der det. Fordi så behøvede jeg ikke at bruge vand. Så, og starte. Nå. Ja, I ved godt, hvad jeg mener. Hun har fået kuninger, og så har hun, søn, og så har hun fået hvid kone, fordi ingen har en tid hvide koner på. Og så har de hvid, rød hjerte og rødt hår, fordi at jeg var jo kun de tre farver. Og kun går jeg sådan, at man ikke kan se den af kun. Og hun skal lige tørre, fordi det der giver mig, det er overhovedet ikke tørt. Jeg kommer til at putte for meget på. Så jeg kommer tilbage om lidt igen. Jeg ved ikke, om jeg skal hænge hende op i dag. Det ved jeg faktisk ikke. Måske. Vi har ikke hængt hende op. Jeg kommer tilbage. Jeg finder os selv en af ting. Og i dag er den sidste figur i mit krybspil. Det er en af de vise mænd. Og han ligner ret mange kongemænd og kronborg. Men han er en vise mænd. Og vise mænd er rige. Så er en god ting med til Jesus. Så jeg har set en stenhamser med en af de andre. Jeg vil sige tak for at I så med. Håber, at I kunne lide dagens video. Håber, at vi ser med igen i morgen, hvor det er den 20. december. Og gider I at give så meget til jul, som jeg gør? For jeg gider mig sindssygt meget. Især på en af de julegaver, jeg får. Skriv ned i kommentar, hvor meget det gider jeg.
Så selvfølgelig også gik jeg ikke, så jeg ved, om jeg skal lave en julekalender til næste år igen. Fordi jeg synes, det er hyggeligt at lave det her år. Ja, det har også været svært at lave, fordi men de der kreative ting, de skulle købes, og det og jeg skulle planlægge igen det her. Så, men det er også været hyggeligt. Men, ja, det har faktisk ikke, selvfølgelig. Vi stopper ikke for en 24. Men, vi ses selvfølgelig igen i morgen til en ny afsnit af min julekalender. Og det er den 20. december, det har jeg sagt. Altid husk at skrive nogle kommentarer. Og subscribe, og så kokken tilbage, så tager jeg for en besked over YouTube. Så I ved, at jeg har fået en video op, og så kan I se den som en af de første, hvis I vil. Så ses vi igen i morgen til en dejlig, ny, hyggelig video. Måske sammen med Sabrina. Farvel. Glædende jul og hyggelig jer, som er med til min. Hej hej.